Der synes ikke længere at være noget, der kan standse den faste forbindelse mellem Danmark og Tyskland. Arkeologer er allerede i gang med at sikre fortidens skatte på det fremtidige fabriksområde. 12. januar. Det er snestorm. Der er stadig flyttekasser overalt. Har du et matrikelkort eller noget information om den gården, tror du her? Kan du fortælle lidt mere om huset? Ja, det er de forrige ejere, der har lavet den kvist der. Huset var faktisk oprindeligt et bindingsværkshus fra 1894'erne. What does the adventure actually do? We connect the old fiber cable line to the houses for the construction worker. So when will I see you again? It doesn't seem to exist. Maybe it's just me trying to create some drama. What's the book about? It's about places and memories.